Han er ikke så stor. Hvad piver han lidt? Det er en karp. Ja, det er en karp. Det er 15 kilos karp. Så skal du prøve at se, hvem der er den sund lige om lidt. Og jeg bliver lidt træt af ham. Hey, vi fik fisk ind. Jeg var ved at være lidt skeptisk, altså. Ja. 3 fisk i timen, min bare røv. Jamen, han kørte lidt på 10 i går. Det var helt sindssygt meget. Ja, der kommer noget dernede på dyb i dag. Den er fin. Ja, den er der så. En lille hammerhaj. En lille hammerhaj. Lige nu vil jeg være glad for at fange sådan en der, fordi det har godt nok været sløvt. Ja. Ah, men jeg håber på, at du sætter gang i det nu. Ja. Det kommer ind og... Sådan der. Så vil jeg have den der. Ja. Det plejer at være de der visuelle pop-ups. Det plejer at skulle være... Ja. Det kan godt være, at de blev trætte af pink. Jeg var nemt at afprøve ham. Åh, vi er næste for. Jeg går lige med ind igen. Ja, altså, hvis vi snakker arter, så kan vi godt snakke om. Alt andet, det nævner vi ikke. Nå, så du bagefter kilometer, kan jeg godt høre. Ja, antal og det hele. Jeg er ikke vild med det. 15. Det giver... 11.4. Det er også et billede af den her. Ja. Sagde den rolig. Dejligt, den giver mig rolig, ikke? Ja. Lykke med den. Tak. Lykke med den. Lad os nu se, hvad det var, du fangede på, så. Jamen, en Halibut Pellet, størrelse 16 mm. Og så bare en Red Liver. Hvad hedder det? I hvid pop-ups. Ah ja. Sådan. Så det er tydeligt, og det er nemt, og yeah. Det er rimelig standard, ikke? Jo. Det er ikke så meget. Der er det en fornuftig længde. Mm-hmm. Hvor meget bly? Nej, det er ikke bly, det er miljøbly, kan jeg godt se. Det er 80 gram. 80 gram, den kæmpe store ind der. Mm. Og så den der liter, han anbefaler også, ikke? Ja, det liter. 2 meter, det er. Det er ved at regne med, det er skide godt sammen, ikke? Ja. Skal man arbejde op så hurtigt, skal man? Det er ikke langt ude, jo. Det er sådan en dejlig, fornuftig afstand, ikke? Ja. Kom den hurtigt med ind, da. Så den fast? Nej, det skal man ikke. Er der kommet det med, at den kører på stenen? Det giver altid lidt ekstra spænding. Ja, det er ikke så rart, men gør det. Er du over eller under? Skal vi snart gøre det undervandskamera klar igen, ja? Jeg får rigtig kraft her lige inden foran, hva'? Der kommer ned der, ja.
meget fedt, den lige står og tog lige en runde inden foran fødderne på mig. Ja. Det er meget taknemmelig for. Tillykke endnu en gang, mand! Ja, den sidder langt inden. Ja, det gør den. Hold da op, den har suget den ind. Den var ikke røget nogen steder. Sej, de små fimmerhår, det var. Flot, når de er intakte. Det er rart, at han tang med det så meget. Åh, oh, den er så fisk fint der. Jeg fik den. For lige det der med, at det trækker. Nej, det er det ikke, hvis de har taget den med Waterwolfen på. Det var da imponerende. Kommer hurtigt ind. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det er en fisk på Waterwolfen. Ja, og det er på Waterwolfen. Vi skal se det nu. Så passer lige, men der er ikke mere strøm på. Det er den samme igen jo. Hvordan kan det være den samme fisk hver gang? Hvis jeg rammer dem sådan set hernede, så rammer du bare det der med, at de skal bare køre, så er det bare dem. Det er da den samme. Har I vejet dem? Ja. Vejer det samme hver gang? Nej. Men det passer meget godt med dem, vi ser rulle derude også, ikke? I størrelsesmæssigt. De ser ikke så store ud. Der er fisk, og der er forvortet. Det bliver spændende at se bagefter. Hvor langt er det hår der? Nå, okay. Du kan godt se. Nej, det sidder der, de er sin, ja, sammen med pelleten. Kom så. Kom nu, Rasmus. Kom med. Bare for smukke den rotter ud der. Vi tager billeder af hele tiden med ham, fordi det er bare det, det der. Det tror jeg faktisk også. Men nu har du en. Ja. Det er meget lov nu. Ja. Hvad? Ja. Det er så lidt sjovt, det der. Åh, oh, det var der sgu. Åh, det var da dejligt at se det der. Ud af vandet med den. Ja, det var, ja. Det var frisk. Så blev du sat på billeder af Philip Vindmær. Ja, det kan du tro, jeg gør. Det tror jeg gør. Ja, det er fint. Ja, det er en flot fisk. Ja, det er vigtigt. Tillykke med den også. Ja. Hvad vejte den? Åh, oh, det træls at skåne og stænger så, ikke? Den så er fornuftig ud. Jeg er ikke meget tilhænger af det hjul der, du har. Nej, det fungerer. Vut, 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 vut. Du styrer det hele i hånden, det gør du. Det er sjovere. Han nærmer den sig.
Nej. Den er i hvert fald ej. Ej, var det flot klar vand, ikke? Alt for meget liv i dem der nu. Kan se den hvide skygge der. Sådan. Kom sætter vand ind i støvler. Hvor er det til det? Så var vi skavgrunden her. Ja. Kan du se alle blodårene i syden på den hele vejen ned? En gravid. Strækmærker. Snakker du sætten? Skal jeg berolige den lidt? Har den gider. Det var ikke. Så har du vejstativ. Hun har hvad? 25 regler på klingen, så det giver 21. 21 kilo? 21,4. Da den sprang ud af vand, der tror jeg, den var dobbelt så stor, det gør jeg. Det ser godt ud, ikke? Ja, for fanden. Tillykke med den. Ja, tak. Så bare lige løfte hovedet op over kanten derhenne. Og så går det bare nedad. Det går stejlt ned, ja. Hold da op. Nå, det føles godt, ikke? Jo, det gjorde. Og lige vil vi trænge til.